Ronny Larsen, I vinder 4-3 hjemme over Rungstad efter overtid. Prøv lige at, at sætte ord på den her mærkværdige testkamp, fordi det var de, de første to perioder, virkede I til at være lidt væk, og så lige pludselig så finder I et eller andet tredje periode. Ja, ja. Altså, det var en, en lidt op og ned kamp, kan man nok sige. Uh, heldigvis slutter den op ad. Uh, to første perioder, synes jeg, at vi står stille. Jeg synes ikke, vi spiller isak, jeg synes ikke, vi presser. Uh, vi, vi så tunge ud generelt, ja, uh, yeah. så, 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 så slipper det lidt løs i tredje periode, og får vi lidt tryk på og kommer lidt bedre fra, ind i kampen, kan man sige sådan. Og I tredje periode havde Rungsted vel ikke så meget at komme med, uh, så et eller andet sted til sidst, uh, der vinder vi jo kampen. Skulle du tale med store bogstaver uh, i mellem anden og tredje periode, fordi der skete jo et eller andet med dig da I kom ud til tredje periode? Nej, faktisk ikke. Uh, altså, vi er stadig i en opbygningsfase af det hele. Så så det, er ikke, det, står ikke med røde lamper og panik. Så, så selvfølgelig, der er jo nogle ting, vi har små justeringer og nogle ting, vi snakker om, men det var ikke noget med råbende skrin eller noget. Så er det jo en testkamp, som du også er inde på. Testkamp nummer to, for jeg er altså I slog fra eksamen, når I så slog Rungsted efter overtid. Hvad, hvad tager man med fra sådan en kamp her? Altså, hvad er det, ikke brug bruge sådan en kamp her til? Nej, men det er jo lidt mere at komme i gang, og de der 4-5 nye udlændinge, vi har, de også kommer ind og spiller her i Danmark på vores is og prøver lidt niveau på ligaen. Som de siger, det går stærkt her, og det skal man lige vente sig til også. Og så fik vi måske en snart af, hvad de nye imports de kan have i tredje periode ja, uh, uh, yeah. jeg håber, at der er mere endnu. <laughs> uh, det er i hvert fald planen. Det er det, de kunne vinde til. Men altså, stadigvæk, det er jo, det er jo ikke kun dem. Altså, det er jo hele holdet, der, der, stepper op i tredje periode. Og, og det er også det, vi skal bruge for i hvert fald. Og så giver det vel også et eller andet, trods alt, selvom det er en testkamp, at gå ind i et omklædningsrum og have vendt uh, 03 0-3 jo, selvfølgelig. Det giver altid, som jeg siger. Nu slutter vi heldigvis godt. Det giver en masse selvtillid på, at og tror på, at man altid kan vinde en kamp, hvis man skulle komme i station senere hen på sæsonen, man er bag 0-3 inden så, er bag, så ved vi, hvad vi har gjort det før. Ronny, vi skal også lige snakke om, at jeg synes jo sådan personligt, at I måske mangler den der bakke. Jeg har hørt, at du var været uden computer i weekenden. Er det et godt tegn, eller hvad? Det er ikke et godt tegn, at man er ude. Man, man føler sig nøgen, når man ikke har sit arbejde skrevet ved siden af sig hele tiden. Men, <laughs> så, så, han har ikke, han er ikke fundet nej. <laughs> Men Ronny, kan du prøve at sætte, sætte, ord på, for jeg ved jo, et eller andet sted, så vil I vil gerne have en ind, inden der går for lang tid. Er der noget, der er tæt på? Er der nogen, I har kontakt til, eller kan du sætte ord på det? Nej, men altså, altså der er ikke, jeg vil ikke sige, at det er så tæt, at vi har sendt nogle kontrakter eller noget men men der er et par stykker, vi er begyndt at føre en dialog med, og vi virkelig tjekker op på det hele nu. Uh, vi vil hellere end gerne have en på plads med os sammen, men uh, vi føler også, at vi skal finde en, der, der passer til os og den måde, vi spiller på. Kan du komme ind på, om I kigger på, på dansker eller udlændinge? Jamen, altså, der er jo ikke nogen danskere derude, som, så vidt jeg rigtig ved. Uh, uh, så det bliver højst synligt, udlænding, der kommer ind her. Ja. Og så er det det her med en bak på plads, og så vil du gerne, som vi også har talt om før, have den der i baghånden for at sige, kan der ske et andet, der gør, at vi skal have en forret eller en bak mere ind? Jamen altså, hvis vi får en spiller med ind, så har vi syv, så er der stadig to kort hele tiden, og, og, så må vi se, som jeg siger, i løbet af sæsonen, hvor er vi, vi er svage, hvor vi mangler, hvad er vi mangler, og det er altid godt at have lidt og, og kan spide med til sidst. Man ser at mange af de andre klubber og ikke mindst Herning. Kan du ind på ni imports i den her sæson? Uh, det er jeg ikke udelukke. Uh, jeg ved godt, at jeg er mod reglen, men stadigvæk, i og med, med, med de, de ting, der er sket her i løbet af sommeren for os, det kan godt være, at man uh, skal bruge reglen. Men uh, jeg står heller ikke sige, at vi bliver en Tak skal du have. Tillykke med dig. Selv tak.